Så skal vi til den næste telefon, fordi den ser umiddelbart rimelig normal ud, og så har den dog, kan man sige, et nærmest usynligt cover. Ja. Hvad er det her cover kan? Det her cover, jeg har sat på indover, det er panserglas, det er dansk, og det er sådan en cover, man smider på, så man sådan set kan lave detaljer som det her. En lille detalje? En lille detalje, det er jo, nu der er sjældent nogen, der ligesom står og banker ting ned. Jeg kan heller ikke anbefale folk derude, fordi det er selvfølgelig elektronikken bagved kan ikke holde til, at netop bliver slået på. Slet ikke at det er i hvert fald. Apropos det at banke, det er ikke mig, der banker, hvis der er nogen, der skulle være tvivl. Men hvis vi lige prøver at banke til, så kan vi se, det her, det kan de færreste klare. Hvis jeg alligevel lige prøver at lave hul her. Ja, lige præcis. Au, jeg har lavet nogle... vi kan godt lave det der igen. Du kan se her. Kameraet fanger nogle, måske nogle ridser, jeg har lavet i skærmen. Okay. Så det smarte ved det her, det er et panserglas, jeg har smidt ovenpå. Og så hvis jeg lige prøver at gøre således her. Der. Hold da op. Ja, det kan jeg godt se. Nu er det jo... Ja. Og du kan se her, det er altså selve panserglasset, som jeg smadrede. Det her, det koster 250 kroner. Okay, det er til at betale. Det er jo til at betale, så vil sige, når hvis jeg smadrer glassen, jamen, så tager jeg det jo bare af. Køber et nyt, eller jeg har måske et lille lager, så sætter jeg et nyt på, så er den ligesom klaret. Men nu står du med en Samsung. Jeg har for eksempel en iPhone. Ja. Findes det også til det? Det gør det faktisk. Ja, på min egen iPhone har jeg faktisk smidt det samme på også. Det findes også til iPad og til andre mobiltelefoner, fordi det er jo netop, det skal ikke bare holdes til en, det skal jo være det hele, fordi det er det meste, vi er så klodset over at få smadret osv. Og netop skærmen er jo en af de der elementer, vi så ofte smadrer.